Hejsa. Jeg står her i en af lejeboligerne på Kronborgs Minde i Vestbjerg. En af i alt 13 boliger, som står klar til indflytning 1.5.2024. Håndværkeren er efterhånden så langt, at vi har en demobolig klar, som du kan komme op og se. Du kan også gå ind på kronborgsminde.dk, se illustrationer, plantegninger med videre. Alle boligerne er 4-værelsesboliger, og lejer du inden 31.12.2023, så får du de første 3 måneders husleje gratis. Så giv mig et kald, eller gå ind på vores hjemmeside for nærmere info.